Mit navn er Pelle Lindsten. Jeg er personlig træner og løbecoach ekspert. Jeg håber, du har haft en rigtig god søndag og været ude og træne, selvom det desværre har regnet i dag. Om præcis en uge, så går starten til Aarhus Halvmarathon. Det vil sige, næste søndag går starten. Og hvordan trapper man typisk ned til halvmarathon, det vil jeg forklare om i dag. Der er typisk det, at 2 uger før, der skulle du helst komme op og løbe omkring de her 18-21 km, så du lige mærker, hvordan det er at komme ud og løbe forholdsvis langt. Hvordan har benene typisk? Har de det godt, eller har de det dårligt? Hvordan har kroppen det, og hvordan responser kroppen, når du er ude og kommer ud og løbe de her 18-21 km? Så gør du det, at du begynder at trappe træningen en lille smule ned. Det vil sige, at du skal til at løbe faktisk mindre. Og det vil være, at dine intervaller er mindre hårde. Du løber færre intervaller typisk. Og så når du skal løbe ud og løbe de lange ture, så løber du typisk mellem 5-10 km. Og du skal ikke løbe mere. Så det vil typisk være sådan her, hvis du kigger på et 2 ugers pas. Så vil jeg anbefale, at du kommer ud og træner 3 gange om ugen. Så den første uge, udover de 2 uger, så den første uge skal du cirka træne de her 3 gange om ugen. Hvor det ene pas må godt være intervaltræning. Det kunne være typisk at løbe 3-4 gange 500 meter intervaller. Det andet pas ville være, at du havde en god lang tempotur på de her 5 km. Test af din maraton tempo form typisk. Og det kunne du eventuelt gøre torsdag. Og så lørdag kunne du løbe en 10 km tur, hvor du løber forholdsvis langsomt tempo, som kunne være 6.00. Det er den første uge. Den anden uge, så op til selve halvmaratonet, der vil jeg klart anbefale, at du træner lidt mindre og mindre hårdt. Det vil sige, at du kan godt løbe nogle intervaller, men det skal du altså ikke gøre helt op til halvmaraton. Du kan godt løbe nogle intervaller, som du typisk vil gøre om tirsdagen, og det kan være nogle små spring, nogle 200 meter intervaller. Det kunne være, at du løber 4 gange 200 meter intervaller, for at få en lille smule fart i benen. Og så løber du samlet omkring 5 km. Så løber du typisk om torsdag. Der kan du komme ud og løbe 8 km. Og også i langsomt tempo, det kunne være 6-0 tempo. Så har vi så, at du rammer dit halvmarathon om søndag. Og der kunne det være rigtig godt at komme ud og løbe en meget, meget lille tur dagen før, lørdag, hvor du typisk kommer ud og løber de her 2 km. 2 km, 3 km, ikke mere, det er max. Løber langsomt, mærker, hvordan kroppen har det. Er du mentalt klar til at løbe dagen efter, som er dit halvmarathon? Trækker lidt ud, kører nogle forskellige øvelser, så du har løsnet op i kroppen. Og så har vi så søndag, hvor du rammer dit halvmarathon. For mit tilfælde er det næste søndag. Og der skulle du meget gerne stille op i halvmarathon og være mentalt klar i hovedet, fordi der har du indøvet ruten, du har visualiseret, det vil sige, at du har læst ruten igennem, og du har tænkt over, hvordan den er op i hovedet. Og så går du altså klar med at løbe de her 21 km, og så ved du forhåbentlig, hvilket tempo du gerne vil lægge ud, fordi det har du testet 2 uger før i forhold til dine 5 km, så har du ligget og eventuelt løbet lige under 4.00. Det vil jeg løbe i det her tilfælde, i pace 4.00. Og så har du testet det 2 uger før, og så stiller du op i dit halvmarathon løb, og så skulle du meget gerne løbe i de her 4.00, som jeg vil gøre. Gå efter det, og så må du se, hvordan det går. Og det er nok den bedste måde at gøre det på, synes jeg i hvert fald, op til et halvmarathon, hvor du trapper ned 2 uger før, og så gør du det, som jeg lige har sagt til dig nu her, før, i forhold til nedtrapning. Og så har du været sikker på, at dine ben er løsnet godt op, og du ikke er for spændt i kroppen, og så forhåbentlig får du et rigtig godt resultat til det halvmarathon, eventuelt nu på søndag, hvis du skulle løbe det. Så det var et ordentligt spark til dig i dag på en søndag. Hvis du gerne vil komme i gang med at løbe dit halvmarathon, og du ved ikke, hvordan du trapper typisk ned 2 uger før, så er den her film igennem. Og så kan jeg love dig for, at så får du i hvert fald de bedste forudsætninger til dit næste halvmarathon. Så god fornøjelse med træningen. Og så husk altid, som jeg siger, på faldrebet. Kom ud og træn, fordi det giver rigtig meget god energi til kroppen. Ha' det godt. Hej.